Okay, første gruppe. Jakob. Mads. Ja. Og Nicky. Ja, shit, så drengen. Altså nu får vi Nicky. Nej. Fuck! Så længe han ikke er foran kameraet, eller bag det, eller skal arbejde med manuskriptet eller redigere det, så tror jeg, det går meget godt med ham, for at være helt ærlig. Jamen, den her scene, at du fanger, og du skal finde mange tak for det. Du ved, hvordan det foregår. Ja, du ser det. Du er taget til fange af din værste fjende. Du kan følge med hånd. Ja. Men det er bare fordi, at jeg ved ikke, at det er ham, der bliver slået på igen. Men det er altid mig. Det er altid. Så du det? Okay, cut! Hvad er der med det der cirkelslag hele tiden? Jeg kan bare ikke. Jakob. Ja. Okay. Men... Væk! Okay. Jamen, vi skal jo være del af den her. Okay, jeg går. Jeg fatter dem ikke. Vi sagde, jeg skulle være med i den her scene. Jeg er altid ham, der bliver irriteret. For det første, aldrig prøve karakteren. Sæt en maske på. Men du sagde, at jeg skulle... Jeg siger, at du skal tage den maske på. Jeg er instruktøren. Han ved, hvad han laver. Jeg gør bare, som han siger. Han må være ham, der trækker mig i land med det her projekt. Det er mig og Jakob, vi går om 5 minutter. 5 minutter? Skal det ikke også noget for munden? Jo, For munden? Jo. Det aftalte vi ikke. Okay, så er vi færdige nu? Kan I binde mig fri? Prøv, jeg har bundet her i sådan en times tid. Jeg vil gerne fri nu. Mads. Du skal ikke kigge på din fucking telefon. Hey! Luk nu røven. Det der, det kan jeg lide. Gerne med din datter. Kom nu! Det var ikke det, vi aftalte. Stop nu! Jeg fucking jeg har været deroppe i halvanden time. Jeg kan ikke bruge mine hænder. Jeg kan ikke mere. Altså Jakob kan man jo sige mange ting om. Han har sans for detaljer, det har han. Det må man sige. Vi er lige glade. Lad os bare få det her optaget. Min personlige grænse går, når vi skal stoppe bilen for at kigge på en klud. Det er jeg ikke helt med på. Hvad har du fundet? Det er en rigtig fin klud. Skal vi smutte nu? Godt. Altså, jeg kender få mennesker, der har så lille et ordforråd som Nicky. Det eneste ord, jeg har hørt ham sige, det er faktisk cut. Okay, cut! Okay, cut! Alt andet, det lytter jeg heller ikke rigtig efter. Jeg føler ikke rigtig, altså, jeg føler bare ikke, han passer ind. Altså, Jakob, han er streng. Ikke sådan. Godt. Kom. Sikker på, det er mig, der gør noget forkert. Ja. Men han er god. Det er han. Meget. Jeg synes bare, at det her det er vores 5. film, og jeg er igen ham, der bliver slået på. Igen og igen. Ja. Sidste. Nej, jeg er ved at være træt af det her. Jeg er træt.
Okay? Kan du stoppe bilen? Nej, lad være med at stoppe filmen. Lad være med at stoppe bilen, okay? Ud. Nej, jeg går ikke ud. Ud. Så tager jeg beslutningen og sætter ham af. Jeg gider ikke køre på det larm der. Action. Han larmer, han kommer ikke til tiden. Han kan ikke finde ud af hans replikker. Altså, han var nok mere lavet til radio. Har du hørt hans stemme? Han er bare problemfyldt. Han er træls at arbejde sammen med. Jeg skal klar til at redigere nu. Niki, faktisk. Ja. Kan du ikke benytte vente noget tape? Se, Min computer er på tape. Jeg skulle gerne have noget om min proces i redigeringen og hvad jeg egentlig gør. Jeg gider bare Du skal ikke spise før det der. Jeg gider bare ikke. Du skal ikke spise før det der. Skal nogle flere optagelser, skal du ikke være fucking sted. Ja. Sandt. Nej. Det her har jeg ikke. Man skal gøre, som instruktøren siger. Det der, det var min. Hey, rolig. Jakob. Rolig. Jeg tror, vi tager en lille pause. Ja, tak for det. Ja, okay. Hvad vil I så gøre? Hvad så gør? Ja. Dræb til fucking navn, Niki. Og også Mads. Jeg er faktisk okay. Det vil du ikke sige, jeg er sikker. Jeg skal nok prøve at lade være med at... Og Mads er okay. Det er Niki, jeg gerne vil dræbe. Bare vi har det. Niki. Ja. Ikke optage. Men Jakob, efter jeg kom med tapen, så jeg mødte ham nede under, han slog mig bare og skred. Nu har jeg gjort... Ja, det er nogle fine gifler, Mads, men Jakob er her ikke. Hvad så med filmen? Nu er jeg ikke et eller andet. Det kunne ikke så løg, Mads. Kan du se, hvad jeg laver? Det er nogle rigtig fine gifler, der har jeg også. Niki, jeg spiser lige. Hvad skal vi så gøre? Det ved jeg ikke. Gå hjem og tage det der af. Hvad du laver? Ja. Men, Mads... Jeg har haft en rigtig lortedag. Jeg Jeg har haft en rigtig lortedag. Jeg fik ikke... Jeg har kun haft lortedagen, Mads. Ligner en, der Nej, gør du ikke. ligner en, der kan tage stilling til det nu. Okay. Ikke? Hvad skal jeg? Ikke? Prøv, nu er jeg sød ved dig. Ja. Tag den her. Og gå din vej. Gå din vej. Okay. Men Mads, Niki. skal du så ikke så redigere Niki. det mindste? Niki. Action. Altså, hvordan jeg har det med at sidde med redigeringen alene, det kan jeg sagtens. Jeg har altid kunne, jeg har bare lige fået lov til det.